Okay, Kasper. Beskriv din stil. Den er menneskelig. Der er energi i den, og så larmer den. Jeg synes, det der er det allerfedeste at lave det, jeg laver, det er arbejdet med mennesker, og det at fortælle andre menneskers historie. Jeg har aldrig følt mig tilfreds i mit liv. Men der har været nogle perioder her. En periode på 4-5 måneder, hvor jeg har været tilfreds. Simpelthen uudholdeligt, altså. Jeg vil gerne lave mere af i fremtiden, Kasper. Kan man ikke give om god børn, at jeg kan gå med alene? Vi er Folkeskolen København. Vi starter sammen. Lærer sammen. Og sammen bliver vi stærke. Kasper Kirtsner, og jeg er instruktør.